Goddag, og jeg hedder Christina og er en af dem, der arbejder her i butikken i Sengersam. Og i dag har jeg besøg af Heidi, som kommer fra Gateline. Det er rigtigt. Ja. Og vi vil bare gerne ganske kort give jer en introduktion til, hvad Gateline er. Og Gateline er et norsk produkt, der er en af de bedste gåsko. Og her hos Sengersam, der har de faktisk et rigtig stort udvalg af vores sko. Der er sandaler i foråret, der kommer i 4 farver. Der er lækre forsko, der er godt ventilerende. Og vi har også vandafvisende sko herinde, og til efteråret kommer der også vinterstøvler. Så helt konkret, sådan en, hvad er Gateline? Gateline er en sko, der hjælper foden ind i en optimal holdning. Og når foden har den optimale holdning eller stilling, så har vi et bevægelsespotentiale og et vægtafviklingsmønster, som er lækkert for hele kroppen. Og det betyder, at den er blødere i det her område af hælen. Vi har svangstøtte, der sidder på ydersiden af skoen. Man kan se den rulle, der sidder herunder. Når du træder ned på den, så giver den et tryk op i mellemfoden. Og inde i skoen ligger der en plade, som trykfordeler, så det ikke bliver sådan et punkttryk. Og så ruller du ud over forfoden, så du får dit afsæt ude i forfoden på indersiden af stortåen. Og når foden er inde på den optimale vægtafviklingslinje i vores bevægelse, så er der et potentiale for bedre ledbevægelighed i foden, og der er et potentiale for mere muskelaktivitet. Og det kan man faktisk godt mærke, når man får skoen på. Det synes jeg helt bestemt, man kan. Ja. Det er en behagelig sko at komme ned i, vil jeg sige. Og Ja. man er meget opmærksom på sine fødder ofte, når man kommer herind. Og der kan man komme ned i en Gateline og mærke, at man har hjemme i den næsten, ikke? Altså, for langt de fleste er det en god oplevelse første gang, faktisk. Ja. Ja. Og det vigtigste er jo faktisk, at man bare kommer ind og prøver og mærker, hvilken effekt skoen den har. Og hvis det skulle vise sig ikke at være Gateline, der er den rigtige sko, så er man i hvert fald ikke kørt forgæves her på Sengersam i Aalborg, for der er et rigtig stort udvalg af sundt fodtøj. Så er der masser af andre muligheder, I kan hjælpe kunderne med. Lige præcis. Yes. Tak fordi I kigger med. Tak fordi I kiggede med.